velkommen. Goddag. I dag skal vi tale med Trivsel, som er kommet på besøg her fra Psykoterapiklinikken. Velkommen til, Trivsel. Tak. Kan du ikke fortælle lidt om dig selv, og hvad du sådan laver i Psykoterapiklinikken? Jo, altså, jeg hedder Trivsel, og altså, jeg bor på et Psykoterapiklinikken. Nå, hvad laver du der? Jamen, jeg er sådan lidt med alle mennesker rundt. Sådan, jeg bor lidt rundt omkring. Nå. På kontorerne, på gangene. Nogle gange så tager jeg også med til samtaler, når mennesker, der arbejder på Psykoterapiklinikken, de laver terapi. Og nogle gange, så kan jeg også godt finde på at tage med folk hjem. Altså, jeg vil sige, at jeg kan bedst lide glade mennesker. Du kan bedst lide glade mennesker? Ja. Nå, hvorfor det? Jamen, det er noget med, at så vokser jeg og bliver kæmpestor. Nå, okay. Trivsel, hvad er sådan din plan, eller hvad er dine allierede på Psykoterapiklinikken? Altså, jeg kan rigtig godt lide, når folk de snakker sammen. Det synes jeg er rigtig, rigtig dejligt. Jeg kan også rigtig godt lide, hvis jeg har en leder, som er tydelig omkring, hvad folk skal gøre. Så har jeg det også bedre. Så det er også bedre? Hvad kunne det være for nogen, der var dine fjender? Eller sådan? Jamen, det kunne være, hvis... For eksempel, hvis menneskene på Psykoterapiklinikken, de ikke får anerkendelse for det, de gør. Nå. Det kan jeg ikke lide. Så er du sådan en slags ven med anerkendelse, eller hvad? Ja, anerkendelse. Det er et godt ord. Det kan du godt lide. Nå. Hvad er så din uven? Jeg tænker, hvordan har du det sådan med mistrivsel, eller kender du ham? Så bliver Trivsel ked af det. Ja, det kan du ikke lide. Det er sådan noget med, at så bliver Trivsel ensom. Ensom? Ja, hvis nu for eksempel folk ikke snakker sammen. Det kan jeg ikke lide. Nå. Eller hvis folk de ikke bliver set for alt det, de gør på deres arbejde. Okay. Så bliver Trivsel ked af det. Nå. Er der andre af dine fjender, som du har lyst til at fortælle os om i dag? Udover det der med ensomhed, eller hvis man sidder for sig selv og ikke snakker med hinanden. Er der andre, der sådan kan få skovlen under dig og gøre dig helt lille? Jo, hvis folk de taler dårligt om hinanden. Det kan det kan du heller ikke lide. Men det er lang tid siden, jeg har prøvet det. Nå. Altså det vil jeg sige, det er faktisk ikke her på Psykoterapiklinikken, jeg har prøvet det. Okay. Jeg har jo været mange steder før, skal du tænke på. Nå ja, du kommer nok omkring. Ja. Så her til sidst, Trivsel, hvad har været din største succes indtil nu her på Psykoterapiklinikken? Nu skal jeg lige tænke mig om. Det går meget godt, synes jeg, men jeg tror det bedste ved det hele, det er, at nu har jeg boet her sådan lidt mere end et år. Og der er startet en masse nye mennesker. Og jeg synes, at det er rigtig rart, at de mennesker, der er her, de er meget enige. For eksempel sådan noget med værdier omkring syn på problemer og muligheder og hvordan skal man Så det med at være enige om værdierne, er det noget af det, der er vigtigt for dig? Okay. Meget vigtigt. Okay. Godt så. Er der andet Trivsel, som er vigtigt at sige her i dag? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Så tror jeg bare, at vi siger rigtig mange tak for i dag, og jeg håber, du bliver i nærheden. Tak. Det gør jeg også. Hej. Jeg kan bedst lide jazz med saxer. Jeg kan lide en stille sang. Så vi synger begge slagser, sådan omtrent hver anden gang. For selvom der er forskel på os to, så er vi gode venner.